at høre lidt om, om udviklingen af bycentrum i Holbæk gennem årene. Det er noget, du har forstand på. Vi har jo flere forskellige handelscentre, hvis man kan kalde det sådan, i Holbæk by. Hvordan er det, er det ind sådan? Ja, det er en bevidst politik fra byrådets side. Vi så jo i 70'erne, at det gik meget stærkt med hensyn til at få bygget store supermarkeder rundt omkring, og så døde den lokale handel i de små byer. Og det tænkte man, det måtte man gøre noget ved. Så man lavede en lokalplan for Holbæk bymidte, der hed lokalplan 43, det var så dens varebetegnelse. Og den blev elsket og forkædret, men den styrede oprettelsen af butikker inde i bycentrum. Dens idé var, at man lagde grænser på størrelsen af dagligvarerbutikker, altså de her supermarkeder, bilkager og store kviklier, med det for øje, at man bevarede handlen ude i de små byer. Og der kunne vi jo se, det var for eksempel Bybjerg på Hove, og Udby, og Kisserup, og Hagested, og Tuse, og Vipperød, hvor der var butikker, ja, der var også en i Aarup. Og de skulle jo gerne overleve så længe som muligt. Så derfor lavede man lokalplan, og den vedtog man i 1980. Og den skulle så styre den her handel. Når du så siger styrehandlen, det betød jo også noget for størrelsen af supermarkeder i Holbæk by. Og det var vel også en helt bevidst satsning, at man lagde en begrænsning på det. Men det betød jo også, at vi for eksempel aldrig fik en Bilka til Holbæk. Nej, vi havde den store brus nede på Smedlandsgade, og den fik jo lov til at genetablere sig nede i på Algade. Og ideen var jo, at den detailhandel var, de butikker, der var inde i byen, de fik selvfølgelig lov til at være der. Man kan jo ikke ekspropriere dem væk. Men nye fik altså ikke mulighed for at blive oprettet. Og grænsen var 300 kvadratmeter for en dagligvarerbutik, og det er ikke ret meget. Vi skal helt op på, altså Aldi er 750 kvadratmeter. Så det siger jo, at sådan en butik, der er jo en halvdelen af Aldi i dag. En anden ting, som lokalplan 43 tog fat på, det var jo den udvikling, man havde set i små provinsbyer, hvor gaderne omkring torvet, der blev bankerne etableret. De etablerede sig på de dyreste pladser, og med det resultat, at handel forsvandt fra det område, og gaden blev fuldstændig død. Så det var ikke tilladt at lave banker i facaden, i Algades facader og Smedlandsgades facader og Labæk, og heller ikke ejendomsmæglerforretninger. De måtte lægge sig udenfor. Ellers måtte bankerne, de der var der, de måtte selvfølgelig blive, men ellers måtte de bygge bagud. Ikke noget med at optage facaden. Og det er faktisk lykkedes med den lokalplan. Det lykkedes så godt, at vi faktisk har opretholdt alle vores lokalvarebutikker. Vi har brusen inde på Årø, og vi er på Udby, der har vi vel to købmandsforretninger, og der er vel sådan en købmandsforretning stadigvæk i Hagested, og i Tuse er der i hvert fald også en brus, og i Vipperød er der en brus. Så man kan sige, den har fungeret, og man lavede en undersøgelse i Vestsjællands Amt, hvor man kunne konstatere, at i Slagelse, som hørte med til amtet, men det gælder også Næstved, tillod man store dagligvarerbutikker inde i bycentrum. Man kan huske, i Slagelse, ikke så langt fra stationen, er der nogle kæmpe butikker. Og de drænede jo handlen fra de små byer, og der var ikke en butik tilbage i de små landsbyer. Og det var, ja, det har man så ville dernede, men det ville man ikke i Holbæk. Og man lavede en undersøgelse, og det viste så dokumenteret, at vores lokalplan 43 havde holdt. Der var mange, der var irriteret på den, fordi grundejeren ville jo gerne sælge til store supermarkeder, og der var jo pres på fra finansfolk. Men byrådet stod stand. Der var et mindretal i byrådet, der erklærede krig mod lokalplan 43. Jeg tror, at det var et valgtema. Ja, det var, jeg tror ikke, nej, det var et valgtema. Og jeg tror nok, det var en 3 eller 4 valgperioder, hvor det var til hver valg. Der var det et stort emne. Den skulle nedlægges, den skulle annulleres. Den var for restriktiv. Men hver gang man så fik etableret et nyt byråd, så fandt det jo, at idéerne i den var jo egentlig meget gode. Det var først i 1980, man fik lavet en erstatning. Det var lokalplan 110. Og den... Ja, 94, ikke?
Ja, det var 94. Undskyld, ja. Lokalplads 43 var i 1980. Det var i 94. Og den tillod så, der var der sket en samfundsudvikling, den tillod så, at der blev lavet nogle enkelte supermarkedområder. Og det er så det, der er blevet bebygget nu med Føtex, der er åbnet. Det var det store område, og hvor fortgrunden er med, og nu kan jeg se, at det projekt, der ligger, det tager man også det gamle brugs med, og det er meget klogt, for det er dog en øjebæg at have i Smidlundsgade. Og hvis man så, nej ja, det kan jeg så vende tilbage til, men så tillod den så også store forretninger, store supermarkeder på 3.500 kvadratmeter i Borgården. Der kunne man rydde de små butikker for eksempel, og i det gamle Kvickly her nede i Algade, hvor nu Bane og Ekspertradio har til huse. Der må man lave de store indkøbscenter, hvis man vil, men dog max 3.500 kvadratmeter. Man har jo så Slagterigården, det er jo så sådan lidt perifert, men den kom jo så inden. I 1994, jeg kan lige huske, hvornår den kom. Men der er de samme regler stort set gældende med de 3.500 kvadratmeter butik. Og så har man lagt grænser på for lokal handel, dagligvarehandlen på 750 kvadratmeter. Men det, der så skete der med 110, det var, at man blev mere og mere opmærksom på det med at bevare byens image, altså byen som by. Og der er faktisk udtrykt inde i lokalplanen, at målsætningen det er bedre by frem for mere by. Og det vil sige, at altså, man lader vægt på værdierne med smukke gader og smukke facader og en ordentlig trafikafvikling og en ordentlig parkeringsforsyning. Så den gik sådan fra, den blev måske lidt mere værdiladet og altså byorienteret, byarkitektonisk orienteret. Og det synes jeg var fornuftigt og hensigtsmæssigt. Og man kan jo se, at gaderne bliver faktisk pænere og pænere. Vi har nogle huller nede ved Elefantapoteket, og det var så bare så sørgeligt, fordi der havde man også taget hensyn til facaden med det store byggeri dernede. Men det var så skæbens gunst, at entreprenøren gik for lidt, og ejeren gik for lidt. Det er jo en sørgelig historie. Hvis vi nu kigger på noget, som måske ikke er lige så kønt, så det blev i hvert fald i sin tid dømt som Danmarks øjebæg i politikken. Megacenteret. Ja. Hvad er ideen bag det store center derude? Ja, det skal være lidt fræk. Så var der en mand, som levede af at udvikle jord til sommerhusbebyggelse og anden bebyggelse her i Nordvestsjælland. Og han købte den jord før kommunesamlægningen i 1970. Han har købt den så i 60'erne. Med henblik på at lave noget industri, fordi det var jo ud til omfartsvejen. Men der var hverken kloak eller det ene eller det andet. Så fik vi kommunesamlægningen, og der havde vi jo, så fik jeg jo så lidt med at gøre, i hvert fald indsigt i det. Og der knoklede man jo på for at få lov til at bygge det ud, men man skulle have nogle kloakker, og man skulle have nogle forsyning derude. Så der gik mange år, inden det kom. Det der. Men det var sådan en privat mand, og det, man kan sige, det groede sådan af sig selv, og det blev så forfærdeligt grimt. Og det var jo især facadelinje ud mod omfartsvejen, der startede, og det blev jo den ene rædsel afløst den anden hen ad vejen der. Og det var så først i senere år, hvor man har udbygget resten, at det er kommet til at blive nogenlunde ordentligt, hvor der kom helhedsplan. Men det var jo individuelle mennesker, der byggede der, og de slog deres folder. Og det var jo byggeri, ligesom nede i Smidlensgade med den gamle brus, der ligger der og ser forfærdeligt ud. Det var jo byggeri, der var planlagt til at blive afskrevet på 10 år. Men så holdt det jo 20 år, 30 år, 40 år. Og så bliver det jo forfærdeligt, ikke? Fordi det er jo ikke så bygget til det. Det er jo noget billigt byggeri. Men det blev jo så udpeget som Danmarks frygteligste megacenter. Og det er ikke fordi folk derude ikke har gjort noget. De har dannet en forening, og det dannede de forholdsvis tidligt, da man begyndte at udbygge og prøve at forskønne det. Men det er altså ikke nemt at forskønne sådan noget.
Men der var en helt anden problematik derude, at man bankede jo på byrådet for at få lov til at investere i dagligvarer. Ikke? For det var der penge i. Dagligvarer, som man fik kunderne til at købe ligesom en Bilka, og så kunne de købe de andre udvalgsvarer. Og der holdt man stand, der sagde man, nej, vi vil ikke have bilkager og store kviklier derude ude på landet, for hvis vi bygger et stort dagligvarecenter derude, så dør brugsen nede i Rejstrup, selvom det var nabokommunen. Men det var man ikke interesseret i. Folk i Rejstrup, de skulle ikke op på jernhesten for at cykle flere kilometer bare for at handle ind. De skulle have deres egen butik. Og så skete der så det, da Netto blev bygget, og inden den blev bygget, der var der folk ude i Vestervangen. Og der bor jo ret mange mennesker derude. De manglede en dagligvarerbutik, for købmanden nede på Kalundborgvej, han var lukket. Og så gav man sig så, og så byggede man, gav tilladelse til en Netto, eller en dagligvarerbutik, med maksimalt 750 kvadratmeter. Så det er så det, der er derude. Men altså, byrådet har jo virkelig vanskeligheder ved at styre sådan noget. Vi lever jo ikke en totalitær stat. Vi har jo gudskelov frihed også til at lave en øjebæ. Så det er jo byrådets opgave at lave nogle rammer. Og derfor kom man for sent, ikke? Fordi manden havde jo købt den der jord inden kommunesamlægningen og inden alle de her lokalplanlægninger. Så man kom simpelthen. Man havde ikke mulighed for at komme på rette tid. Man kunne ikke udøve rettid om hu der. Så er der Spedlundsgade, og det nye center, man i øjeblikket planlægger, Rosen. Der vil ryge en masse bygninger der, og du snakker selv om den gamle bros. Hvordan ser du det i forhold til udviklingen i Holbæk i de foregående år? Ja, jeg hører så til dem, der ikke er bange for altså investeringer. Jeg synes, det er kærkommende. Vi har måske en kriseperiode nu, og der er nogle enkelte tomme forretninger. Men altså, det er måske klogt at investere netop i tider, hvor det kører lidt langsommere. Så det, med hensyn til tidspunktet, der synes jeg, det er okay, hvis der er nogen, der investerer i det. Og jeg ser det virkelig som fordel, for prøv at se, hvor fint man er hen ved Føtex har matchet den gamle Stenstrups købmandsgård. Og der byrådet jo, der er de jo kommet i ret tid, ikke? Altså der kan de stille vilkårene for, hvordan det kommer til at se ud. Og jeg tror virkelig, at Spedlundsgade vil få et løft. Et fantastisk løft, hvis man ellers kan få nogle ordentlige arkitekter, der kan lave noget godt og tilpasset byggeri. Og det er jo det der, som jeg så siger på mine byture, at det der er vigtigt, det er ikke at bygge i alene i tidens ånd, men i stedets ånd. Og der er jo ingen tvivl om, når man ser Føtex, man ved, det er bygget i tiden. Man kan se den anden bygning, som den spiller op til, den gamle bygning, og de spiller sammen. Og hvis man dernede på fortgården kan få den øjebæge væk der, som ude på hjørnet, den hvide der, og så den gamle brus, og få lavet noget ordentligt noget der, og få noget til, der måske også kan spille op til betonbyggeriet helt nede ved Algade Labæk, sådan at de grimme der tager sig det, fordi øjet måske fanger noget kønnere lidt længere ud af Smedlundsgade, så vil det jo være en kæmpe fordel. Så jeg ser hen til et godt projekt der.